Så damper det herovre i køkkenet. Det gør det. Nudlerne er faktisk lige blevet færdige, som I lige nu, og de er jo dampende varme. Og så tænker jeg, for jeg snakkede lidt om, at man kunne lave et lille trick, for at de her nudler ikke sådan klister alt for meget sammen. Så nu vil jeg bare lige vise det i forhold til, hvad man kan gøre inden servering. Kommer en lille smule af de her nudler op i en skål her, og så har jeg lidt sesamolie. Og lige med den her ret er det selvfølgelig vigtigt, at man bruger sesamolien, så man ikke bruger olivenolie, man bruger ikke en neutral olie. Fordi det er den japanske. Det er den japanske, det er, og det skal jo være en smagsgiver. Så jeg kommer en lille smule sesamolie ud over de her nudler. Og så er det egentlig bare lige at få blandet dem her rundt, så klister dem nemlig ikke sammen, og det giver samtidig også den her dejlige duft af sesam til lige ind serveringen. Og så kan jeg faktisk anrette mine nudler hernede i bunden, så retten faktisk bliver bygget op med nudler som base, og så alle de her toppings, der kommer til hele vejen rundt. Man kan faktisk dufte, du kan nærmest fornemme det nu, der kommer det her dejlige sesamduft hele vejen rundt, også i studiet. Så der er rigeligt med nudler. Og nu stiller jeg måske et dumt spørgsmål, Emil. Nej, det er okay. Altså, kan man lave pasta selv? Det kan man. Så kan man vel også lave nudler selv, eller hvordan? Det kan man i hvert fald. Man kan sagtens lave nudler, og jeg vil faktisk anbefale at gøre det på en pastamaskine også. Okay. Det, der er lidt af udfordringen med at lave ramenudler, det er, at de skal have det her bid i sig, hvor man ligesom får lavet det rullet helt tyndt ud, og sørger for, at de har en rigtig tykkelse også. For hvad er forskellen egentlig i forhold til pasta? Pasta, det er jo noget æg og noget vand og mel selv. Præcis. Nærmest bare, ikke? Der er faktisk det i ramenudler, der hedder noget, der hedder kintsugi, som er sådan en form for, hvad skal man sige, et pulver, man putter i, der giver det her ekstra bid i. Og det bliver meget teknisk selvfølgelig, så hvis man har lyst til at stå og nørde det der, kan man finde opskrifter på det, og lave det også bare med hvedemel, og så lave sin ramenudler fra bunden, rulle dem ud, og så det er lidt blæret, hvis man står og viser, at man kan det. Blæret ligesom, og på hovedet, synes jeg. Præcis, jeg synes, man skal bruge energi også på, når det er første gang, man skal lave det, toppingsene og ingredienserne ovenpå. Yes. Fordi så slipper man lidt for, altså det der med, at man vil gerne lykkes med ting, i stedet for, at det bliver det hele ud over det hele. Og ville du at putte, hvis man lige havde en sund måned eller et eller andet, at putte noget, altså bruge nogle grove nudler, eller hvordan? Svæver du til det der? Altså personligt, jeg svæver nok til de helt traditionelle nudler, men altså, der er ikke noget galt i, at man kunne sagtens variere det, også bare, man tager de nudler, der er i supermarkedet. Jeg har faktisk også set den her ret laves med pasta, bare lige for sådan at, altså, det er ikke helt uhørt, at man bruger en god pasta til det også, selvom at i Japan vil man bruge de ramenudler, der nu er. Så man kan godt variere det, så længe man bare holder de her smage autentiske med den rigtige sesamolie og sojaen, østerssåsen osv., så kan det altså sagtens lade sig gøre. Så det, der skal ske nu, Emil, inden vi endelig får lov til at sætte tænderne i det her lækre måltid, hvad er det? Det er en, jeg fordeler lige skålene her, og så kommer jeg min toppings her. Jeg har også svinekød, som jeg lavede før. Det varmer lige omgang, og så anretter jeg den her ramen bowl til jer. Selvfølgelig også med æggeblommen, som jo også bliver lagt ovenpå og så videre. Ja, vi glæder os. Det er godt. Tusind tak. Kom skrifter på mad.tv2.dk. I skal lige se billedet, som fortæller.